København. Jeg skal til Danmark har talent. Cecilie, har du en kommentar til det? Så ja, vi sidder bare lige her med vores dyne og puder, og vi har lige fået noget McDonald's. Ja, det tror jeg godt, de kunne se på min sodavand. Ja, okay. Så nu vil jeg lige lave en blog omkring det. Ja, og jeg skal derind i morgen. Det skal hen til dig. Så jeg vil lige lave en blog om det. Jeg skal ind til audition i morgen. Så det bliver helt vildt fedt. Jeg skal være der i 12 timer. Ja, det var 12 timer. Jeg skal være der fra klokken 10 til klokken 10. Så ja. Og så bliver det vist sendt i tv'et til januar. Men jeg må ikke sige, om jeg går videre eller ej. Det må jeg ikke sige. Men jeg ved det. Hun finder ud af det. Hun skal nemlig med mig. Men min anden veninde, hun skulle have været med. Solen, den skal der. Min anden veninde, hun skulle have været med, men hun skulle på lejretur, og måtte ikke få fri fra skole. Så. Altså for hendes lærer. Den sol der.